Så er vi simpelthen klar igen. Det er den 4. december. Og jeg er simpelthen... Jeg fryser af helvede til. Der er nogen, der spurgte, om jeg fryser hernede, og det gør jeg fandme. Mine fingre er allerede helt røde, og jeg har været hernede i 5 minutter, eller ikke engang 3 minutter måske. Og jeg har taget min dejlige varme kaffe med. Jeg håber, jeg får stadig den ikke varm, fordi at det er rimelig koldt. Vi skal have nogle gaver, og dem har jeg hernede. Fordi det er bare mega smart. Den kan stå her lidt. Den er lidt hård, kan jeg mærke. Men jeg håber ikke, den falder ned. Vi skal simpelthen snakke om ting igen i dag, og det bliver denne gang julekalendere. Dem man ser i fjernsynet, ikke det, man, det som jeg laver lige nu. Men dem man ser i fjernsynet, det har jeg været en stor fan af, lige siden jeg var lille dreng. Jeg ser det godt nok ikke mere. Altså lige nu, der kører der jo på Pyus, og så en eller anden ny julekalender. Men den eneste, sådan gider at følge med i, det er faktisk Pyus. Og så ved julekalender, når den er der. Dengang jeg var lille, der elskede jeg simpelthen Pyus. Jeg synes, det var den fedeste julekalender nogensinde. Og det var... Jeg elskede den simpelthen så meget, at jeg sang med på alle sangene, da jeg var lille. Jeg tror, jeg var 3 år gammel på det tidspunkt. Og jeg elskede den der sang, hvor han spillede guitar. Den der fucking blå guitar, han har. Jeg spillede altid luftgitar til den. Og så mine forældre, de købte sådan en blå guitar. Jeg har faktisk et billede af den. Så stod jeg altid og rockede med den, hver eneste gang det var på. Så det er sgu lidt sjovt at tænke på. Men ellers, så synes jeg også, The Julekalender er fucking sjov, fordi at det er bare... Den er så skudt i hovedet, at den er sjov. Men jeg har simpelthen den her pakke, og den skal vi have lukket op. Ja, jeg ved sgu ikke lige, hvad det er. Den er lidt hård, tror jeg. What the fuck? Haha, fuck med nøjeren. Det er en mops. What the fuck? Det ser ud som om, den har fået bare på hovedet, men det har de der mopser normalt. Nej, hvad fanden, det skulle være en sparegris, tror jeg. Er det ikke det? Jo. Man kan i hvert fald tage noget ud af røven på den. Sådan en lille statue her. Kan den stå her? Så var der også en, der spurgte mig, om jeg optog alle de her afsnit på én gang. Og det gør jeg ikke. De første 3 afsnit, dem optog jeg den samme dag. Men det er simpelthen for at gøre det nemmere for mig selv, og så jeg kan lægge videoen op om morgenen. Fordi nemlig lige nu, så er klokken nemlig 2. Og det er lidt noget lort, fordi jeg vil gerne have de her videoer op sådan tidligere om morgenen, så folk de lige kan nå at se det, inden de skal i skole, eller måske i frikvarteret eller sådan noget. Nu har de fleste fri, så... Det er måske lidt lige meget, men jeg vil gerne have dem op om morgenen. Jeg redigerer dem ikke alle sammen på én gang. Jeg redigerer dem altid sådan en af gangen hver dag, fordi at det synes jeg er sjovest, fordi så får jeg stadigvæk den her fornemmelse af, at nu skal jeg stå op og lave julekalender. Det er simpelthen for at gøre det nemmere for mig at optage det sådan lidt af gangen nogle gange. Men i dag, der er det altså den 4. december. Det er det jo. Så det var simpelthen den her mops. Den er jeg rigtig glad for. Den er mega sød. Jeg ved ikke, måske skal jeg pille den her og sætte den anden sted hen, for jeg synes, den er lidt fesen, så hjerte med sådan en ting. Men den er sgu da meget sej. Jeg kan mærke den. Så tusind tak, hvis du med. Og så vil jeg anbefale jer at like den her video, eller det styrer jo selv. Jeg vil ikke tvinge jer til noget. Men så håber jeg, I synes, det har været underholdende og en hyggelig video. Så vi ses igen i morgen til den 5. december. Så fuck det løgn. Jeg har fuldstændig glemt at tænde lyset. Det tror jeg lige at gøre. Sådan der. Så ses vi i morgen til den 5. december. Hej. Yes.